Jeg synes, folk skal ryge, som de passer. Altså, alt i for stort forbrug ødelægger musikere, ikke? Altså, det gør alkohol, det gør kvinder, det gør... Altså, det er jo mere den der med at stå op med at ryge en bønne, og spise middag med at ryge en bønne, og ryge en bønne, og så når vi er færdige med at ryge en bønne, så ryger vi en bønne. Og så er der også lige fodbold, så skal vi ryge en bønne. Altså, det er nok mere den, der er destruktiv.